Hej, jeg hedder Sif Holst, glædens vitaminer. Fra ustabilt til stabilt blodsukker. Jeg er forfatter til succesbogen Stabil blodsukker, overskud i hverdagen. Vores stabil blodsukker giver dig et vedvarende fysisk overskud og mental klarhed. Kroppen finder sin optimale vægt, og vores sund kost og din optimale livsstil bliver en vane. I denne video vil jeg fortælle dig om, hvordan du med sikkerhed kan holde dit blodsukker stabilt hver dag og hele dagen. Det er meget enkelt, og de fleste af os ved også, at det ikke altid er let. Ja, det kan næsten føles umuligt. Nu kommer det. Ud med sukker og ind med bevægelse. Og hvorfor nu det? Jo, fordi sukker og hurtige hvide kulhydrater skaber ravage i vores blodsukker, og det skaber en kunstig situation for kroppen. Og hvis vi samtidig ikke bevæger os nok i løbet af dagen, så er den helt gal. Dit blodsukker er et mål for, hvor mange glukosemolekyler der er i blodet, og vores hjerne og alle vores nerveceller har brug for en konstant forsyning, ikke for meget og ikke for lidt. Derfor vil vi gerne tilpasse vores kost og vores livsstil, så vores krop har de bedste betingelser for at opretholde blodsukkeret stabilt. I vores færdiglavede fødevarer finder vi ofte rigtig meget tilsat sukker. Det kan fx hedde glukose, det kan hedde hvedesirup, og det kan hedde maltose, og der er mange andre navne. På varedeklarationerne vil du også kunne læse, hvor meget sukker og hurtige hvide kulhydrater der er i fødevaren. På varedeklarationerne, der hedder det heraf sukkerarter. Sukkeret finder vi som sagt skjult i færdiglavet mad, og selvfølgelig også i sodavand, kager, slik, saft, chokolade, øl og alkohol. De hurtige hvide kulhydrater finder vi i hvidt brød, hvid pasta, hvide ris og varme kogte kartofler. Her får du lige et par løsninger. Som jeg sagde i begyndelsen, er det nemlig enkelt at fastholde blodsukkeret stabilt. Du begynder med at få dine muskler i gang hver dag. Enten får du pulsen helt op i 12 minutter, eller også så er det ud at gå rask tempo 30 minutter hver dag. Og når jeg siger hver dag, så mener jeg hver dag. For skulle du blive tvunget til at springe enkelt dag over, fordi der er nogle omstændigheder, du ikke selv er herover, så er det jo ok. Og du får aldrig dårlig samvittighed. Når du har fået gang i din daglige bevægelse, kan du gå i gang med at udlade sukkeret og de hurtige hvide kulhydrater. Du udlader mad med sukker og hurtige hvide kulhydrater i en fastlagt periode. Altså 0 sukker og hurtige hvide kulhydrater i en uge, måske 14 dage, eller hvis du er meget klar, så prøver du en måned. Det er vigtigt, at du beslutter dig for, hvornår din prøveperiode stopper. Vores sind har nemlig brug for at vide, at det er tidsbegrænset, når det er noget nyt, vi gør. Og hvis du tænker på frugt og tænker, det er hurtige kulhydrater, så brug den her tommelfingerregel. Frugt og bær skal spises i et måltid for sig selv, og så skal du spise dig helt mæt. Og når jeg kan få et stabilt blodsukker, så kan du også. Og du kan få det nu. Du vil opleve dit bedste år nogensinde med stabil blodsukker. Jeg glæder mig til at dele mine tips og tricks, så også du får overskud og klarhed med stabil blodsukker. Fra ustabilt til stabilt blodsukker.